Godt. Power, power. Det er godt det her. Så er han ikke i tvivl om, at det er den form, der skal gå i, når du giver de rigtige signaler til, at du holder den i gang. Kom. Yes. Godt. Stor holde. Og det er ved at holde form. Og hold drift. Støt lidt op på udvendig nøgle der. Gang. Og så lidt igennem. Ja, vi skifter lige holde. Overgang til. Prøv lige at være sikker, hvor du kan se, at det er et hav. Det var ordentligt i nakken der. Kom, prøv på højre rolle, og vi skal op til hækken op. Perfect. Vent lidt. Ja, skal lade den bare gerne. Og tryk på. Sådan der. Godt. Pind lidt på, kom. Sådan der. Godt. Kom on. Hold i gang. Hold i gang. Sådan der. Godt. Det er min og væk. Det er udværk. Kom. Og tryk på igen. Og tryk på. Sådan der. Kom. Okay. Så ser jeg. Ned i krav igen. Og der skal det ind til